besøg her i diablo Studio. Det er kunstner Christian von Horssted, der har lagt vejen forbi i anledning af hans øh, udstilling, som man kan opleve fra i morgen. Der er fanisering både lørdag og søndag. Velkommen til, Christian. Tak. Ja. Og vi skal selvfølgelig snakke meget mere om den her øh, udstilling, som man, øh, jeg kan opleve nede i sagt kunstbygning fra, fra i morgen af. Men jeg kunne egentlig godt lige tænke mig, øh, nu, nu kommer du her som kunstner, og i et år, hvor det seneste år det har været fyldt med, med corona, hvordan har det egentlig været at være, være kunstner i en tid med corona? Altså, for mig har det været... Det er virkelig godt. Der har været fokus på, at folk har ikke haft noget at lave, og de ikke kunne rejse og sådan noget. Så vi har virkelig haft besøg. Vi har ikke lavet for mange udstillinger og noget, men vi har haft mange, mange bestillinger og masser af dialog med, med interesserede. Så jeg lige vil, det er næsten ærgerligt, det er forbi på en eller anden måde. Men hvad så i forhold til, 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 den der kreative proces, når man, når man er kunstner? Altså, har du også fundet en, en masse inspiration her under, under coronaen? Jeg, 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 Ja, altså jeg var både sådan lidt stresset og lidt udbrændt op til, og så jeg tænkte, det var helt vildt lækkert, at samfundet lukkede ned. Jeg havde lige der i starten, var det i marts, april der, hvor, bare, hvor var, var der helt lukket ned. Jeg nød det. Jeg kunne pludselig kunne jeg huske, hvad mine børn hed, og hvor de gik i skole, og der, vi gik nogle, vi snakkede sammen, vi, der blev gået ture og sådan noget. Der var, det, var, det var ligesom at være på ferie, i sådan en mærkelig surrealistisk virkelighed det tænker jeg at et eller andet sted, der er måske mange, der har haft den der opfattelse. Altså selvfølgelig, okay, alle lukker ned, hvad, hvad gør vi ikke op? Men, men som du siger, her efterfølgende, det er måske noget, der positivt, man tager med. Altså man, altså, man, man begynder at snakke sammen igen, altså også igen med digitaliseringen, der, der virkelig har rullet frem. Ikke? Og, altså nu, man er kommet lidt tættere på hinanden måske. Helt sikkert. Altså, og vi kommunikerer på en anden måde, og jeg håber, vi bevarer noget af det der med, at man bare trækker stikket en gang imellem og siger, fuck det, nu laver vi noget andet, og så fik jeg de det heller ikke med den der ekstra ordre, og det er ekstra penge, og den ekstra bil, altså. Det gør lidt, altså. Livet er kort, ikke? Hygge og nu er samfundet jo åbnet op igen, og nu har man mulighed for at komme med ned og hygge sig ned i Saks kunstbygning. Lige præcis. Det kan være svært, at man skal sige det lidt småhurtigt. Der kan man komme ned fra i morgen, hvor der er fanisering med, med dig. Og din øh, nyeste, nyeste udstilling, den hedder Cocaine and Hookers Red Wine and Love. Kan du lige fortælle mig lidt om den, den her udstilling? For det første, hvor længe har den været undervejs? Når du hører øh, Cocaine and Hookers Red Wine and Love, hvad tænkte du så? Jeg var nysgerrig, altså som udeforstående, hvad tænkte du, da du så det? sådan en blanding af noget, der er måske meget abstrakt og sådan meget voldsomt, og så også et eller andet sted meget, meget kærligt, rumligt? Så virker det. Det er noget, lige ved, hvad det er. Vi har øh, lavet det sådan, at der er en 6 rum, hvor man sådan går fra øh, den der idé med, at øh, den er meget brutale virkelighed, og så er der nogle, nogle, nogle rum ovenpå, hvor håbet ligesom genopstår, men øh, jeg tror, at jeg ja, ja, alt, hvad jeg har lavet gennem tiden, handler om det der med at tale om det tabuiserede, og øh, tale om den rå virkelighed, øh, vi lever i. Altså, det, ja, altså, se hvad der foregår derude. Ikke? Vi, har, vi har en fantastisk planet her, ikke? og vi, øh, vi har de bedste hoveder, intelligente folk, vi har de vildeste computer, vi har flere penge end Gud, og alligevel så Formår vi at ødelægge planeten og klimaet og verden? Altså, det er deprimerende, ikke? Altså, jeg elsker ligesom at, at, at sætte det der spejl op. Og jeg, også, det startede jo med en selv. Lige siden der i 5. klasse, hvor jeg... Eller var det i tredje klasse? Hvor jeg blev smidt ud af, af skolebladet, fordi jeg ville lave to sider med fake news, med løgn. Jeg ville lave to sider med løgn, for ligesom at sige alt er, alt er løgn. Så, så blev jeg smidt ud af skolebladet, og pigerne synes det var spild af papir. Så derfor fuldt det der hele tiden at skulle tale om den der hvide elefant, der er i lokalet, som ingen vil snakke om. Og der synes jeg, at kunst er et skide godt våben, et skide godt middel til at øh, ruske op i, i mig selv. Og jeg synes også, det er underholdende at, at fange folk lidt på det andet ben for at, at dem. Så ja, der kan sgu da være noget om snakken. Måske skulle man tænke mere i fællesskab. Måske skulle man tænke mere i at hjælpe hinanden, i stedet for at bare rave til sig. Måske skulle IKEA begynde at betale skat, så jeg ikke skulle sidde seks timer og vente i på skadestuen i verdens rigeste land. Så ja, det er en mærkelig form for politisk aktivisme, men forhåbentlig med også med humor. Og det er noget, der vi snakker videre om lige på den anden side af Pink her med Walk Me Home. Something in the way you roll your eyes. I, I studiet har jeg fortsat besøg af kunstner Christian von Hortslatt, som øh, i morgen har fanisering på sin, øh, sin udstilling nede i SAK Kunstbygning. Og Christian... Øh, 14. Er der, der er gratis drinks. Så der er altså alle gode grunde til at lægge vejen forbi kl. 14 i morgen. Og kan man nu ikke i morgen, jamen, så er der, der faktisk også, øh, også søndag. Ja, vi må lave to finansieringer. Vi vidste jo ikke, hvor mange der måtte være der. Og, sådan noget. og, og øh, Lone dernede, der har stået driver sted i øjeblikket, fordi Måns er gået af. Hun siger, at der kan godt komme flere hundrede mennesker, så det bliver en fest. Ja, fordi kan du ikke lige... Altså kan du ikke lige ind... Ej, den, den kan vi til senere, sådan hvad der kommer til at ske i morgen. Men jeg kunne godt tænke mig lidt mere omkring den, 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 det er jo, den her udstilling i morgen. Det, det er jo, som du sagde lige før, Altså, det, er jo, det er jo 40 værker, der kommer til at være, det bliver sådan en form for, for rejse, man, man kan tage igennem. Ja, altså det starter med, som titlen antyder ikke kokain og luder, skrædder, øh, rødvin og kærlighed. Det er sådan der dilemmaet mellem det. Altså at vi alle snakker om beton og læser digte og tog dit men men vi ender med at se vild med danser og og og, og spise honningmåne. Vi, vi vi lever i nogle idealer, men lever i, i, en, i en rå virkelighed. Så øh, vi starter jo hårdt ud med lækre store kvinder med store maskingevær i stueetagen, og så har vi nogle iPhone-malerier, som er nogle forstørrede iPhones øh, i halvanden i meters højde med, med flotte russiske kvinder, der leder efter nogle danske mænd, som, som vi har malet op der. Mega flot, og i kinesisk lak, de er sindssygt flot Og så øh, går man ved at være altså ovenpå, så har vi tech-giganter og overvågningskapitalisme med Elon Musk og der har vi Google, og vi har øh, Bill Gates, og så har vi et rum med, med mine gode gamle trauer, Hjemløsprojektet, og øh, har vi Afrika-projektet. Så har vi skoleskydningsprojektet fra Langland, hvor vi opførte øh, Columbine Shooting med Langlands efterskole for 10 år siden, som en slags happening for, for ligesom at se, hvad, hvad, hvordan ville man reagere, hvis noget frygteligt noget skete i Danmark. Ikke? Så er der en meget smuk serie, som er lavet af eleverne selv. Den blev udstillet på Randers Kunstmuseum sidste år. Men ja, og så, så fortsætter vi helt op på, på anden sal, hvor der er øh, nogle, nogle billeder af mine yndlingsfilosofer, og nogle film øh, på nogle videoskærme, hvor der viser nogle af de film, vi har været ved at lave, og øh, en masse litografier, og, men det er sådan en rejse fra det, fra det profane op mod det højeste, så det er næsten ligesom Dantes Inferno med, med helvede, skærsilden og himmerede, ikke? Og, og i morgen, som sagt, altså, der er fanisering både i morgen og, og på søndag. Du kommer til at være til stede. Altså, så, så, der er jo al mulighed for, at man netop kan spørge ind til, til de forskellige værker, fordi du, du kommer til at kunne, kunne tage med på hele rejsen. Ja, der, altså, der, der er jo ikke noget værre end en kunstner, der oversnakker deres værker. Så øh, det, det øh, ja. hvis man trykker på knappen, så snakker jeg løs. Men det, jeg synes det bare er også, det er sjovt, at folk selv danner deres egen mening. Og, og, og det gør jeg selv, når jeg er ude og se kunst. Men selvfølgelig vi... vi øh, når der er nogen, der spørger, så prøver vi at forklare. Vi vil bare ikke ødelægge den der jomfruelige opfælds, øh, opfattelse af, hvad kunsten kan, når du sådan står dig og mig alene med kunstværket. Nej, netop det der, som du siger, det, det er noget, jeg kan godt tænke mig at fokusere endnu mere ind på, lige på den anden side. Dofa her med Happy for me. Like <tryk> I studiet der har jeg fortsat besøg af kunstner Christian von Hornslet, som i morgen har fanisering på sin udstilling. Øh, den hedder Cocaine and Hookers, Red Wine and Love, og den kan jeg altså opleves. Du kan sige det uden at grine? Ej, man får altså lige et smil på læben. Hvorfor? Jamen, jeg ved ikke, om det er, det er kontrasten, det der med, altså, cocaine and hookers, som man forbinder med, okay, det, det er noget skidt, og så har du red wine and love, som er lidt Hvor mere aldrig, sådan... Hvornår har du sidst taget kokain? Aldrig. Helt seriøst, aldrig. Hvornår har du sidst drukket rødvin? I weekenden. Nå. No. <laughs> Men Christian, nu skal vi snakke lidt mere om den her, den her udstilling, som man jo altså... Ja, der er ingen på den i morgen, og så kan man opleve den ja, helt frem til, til midten af august måned nede i, i Saks kunstbygning. Jeg kunne godt tænke mig, altså, nu kommer du som kunstner, og du sagde lige før det her med, altså, at, at selvfølgelig vil du gerne stå til rådighed, hvis folk har nogle spørgsmål omkring de forskellige, de forskellige værker, men du vil egentlig også godt lade dem danne deres eget udtryk. Hvad, hvad håber du folk, de går når de, når de møder op nede i Saks Kunstbygning, hvad håber du, de får ud af sådan en udstilling her? Altså, øh, når jeg, altså, det jeg håber, det er, at, at, at når jeg ser noget spændende et sted, jeg tænker jeg, wow, hold kæft mand, det, det, jeg ser et Caravaggio-billede fra 1590 nede i Italien i en kirke, hvor man ved, at det har været deres tids stor skærm, hvor han har malet et eller andet sindssygt med en, der får hugget hovedet af i middelalderen for en historie i Bibelen. Ikke? Sådan, wow, det er altså stort, ikke? og man bliver sådan helt bjergtaget af det. Jeg, og det, som kunsten kan, det kan være et vindue ind til nogle tanker, som man normalt ikke har. Jeg, og jeg håber, at de sådan lidt lommepsykologiske ting, som jeg ruder med, med min, mit mærkelige forhold til verden, kan, kan give folk øh, en, lidt underholdning, og lidt, øh, lidt til hovedet, og lidt til øh, hjernen, og lidt til hjertet. Altså virkelig... Øh, så er det er mere sådan en, en invitation til at komme med på en, øh, en, en tankerejse, som jeg har haft, og, og nu har jeg jo gjort det i så mange år, så der er nogen, der, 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 der synes, det er sjovt. Og jeg håber også, at der... Er af nogle af dem, for ikke at sige rigtig mange af dem, som lægger vejen forbi Saks Kunstbygning øh, i morgen eller søndag, hvor du altså også vil være til stede dernede. Det er fra kl. 14. Yes, og alle dem, der er under 18, de første 100, får en gratis plakat. Så altså en opfordring til os, de yngre, at komme ned omkring Saks Kunstbygning. Øh... Det er dem, der er de sjove. Lige præcis. Christian, jeg siger mange tak for besøget, og så må du have ja, rigtig god fornøjelse med, ja. med finansieringen og udstillingen. Du kommer forbi, måske. Jeg skal forsøge, jeg skal forsøge. Vi elsker hele Sydfyn. Vi er blå.